Så ham lækker ved skolen i går. Ja, og fuck, han var lækker. Nej, hvem? Det var ham, der dræbte alle mine elever. Og jeg vil virkelig gerne se ham igen. Han lyder da ikke så sød, når han har dræbt dine elever. Hold nu kæft, Bettina. Hej. Hej, Hvad var det nu, du hed? Olav. Hvad hedder du? Hanne. Hele den her dag, den har været vidunderlig for mig. Din personlighed, din skønhed, det er bare alt. Du gifter med mig. Ja. Vi er alle sammen samlet her i dag for at være med til hvilelsen af Olav Hansen og Hanne Sørensen. Tak fordi I er kommet. Først spørger jeg dig, Olav Hansen. Tager du Hanne Sørensen, som ved din side står, til ægte hustru? Ja. Og lige så spørger jeg dig, Hanne Sørensen. Tager du Olav Hansen, som ved din side står, til ægte mand? Ja. I må nu begynde at ringe. Jeg erklærer jer hermed for ægtefolk. I må nu kysse.